Jeppe, pokal exit efter 3-2. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, at vi laver for mange fejl i nogle afgørende situationer. Der gør det svært at vinde sådan en fodboldkamp. Jeg synes egentlig, der er nogle strukturelle ting, der er ganske fint. Jeg synes, i perioder, vi har okay styr på dem. Men simuleret ved målene, og måske også en enkelt eller to situationer mere, hvor vi bare laver nogle fejl og sådan små fejl oven på hinanden, der gør, at de kommer i nogle rigtig gunstige situationer, og de får nogle rigtig store chancer. Og så kan man sige, så alle de ting, som vi gør ind imellem, og det hårde arbejde, som vi ved, man skal lave mod Nordsjælland, som er så dygtige til, de kan, det bliver lidt spildt arbejde, når det er i de her sekvenser, at vi gør det godt nok. Så det er det, jeg står tilbage med. Vi får jo egentlig en super start med din scoring. Så er der sådan den periode der i anden halvleg, hvor det ser lidt for nemt ud for dem. Hvad sker der i den periode? Ja, først og fremmest så scorer de også et mål lige inden pausen, som er rigtig frustrerende, fordi vi synes jo i første halvleg, vi egentlig er okay til at lukke dem ned, udover de fejl, vi laver, hvor de får nogle chancer. Altså, men i strukturelle spil, der synes jeg egentlig, vi er ganske gode til at lukke dem ned, så det er frustrerende at komme ind til pausen på, så ændrer de lidt i pausen, og vi prøver også at blive endnu skarpere, og kommer måske ikke allerbedst ud, men når alt kommer til alt, så handler det om, at i de situationer, hvor de så laver 2 og 3-1, der er det igen ting, som vi ikke løser godt nok. Og det er ikke, fordi det er én fejl, men det er måske mere nogle fejl på fejl, der gør, at at de kommer i så gode situationer, og så er de skarpe, men vi kan jo ikke give dem de muligheder. Og så er det oppe bakke, jeg synes, vi viser god moral og kommer godt igen, men vi giver os selv et bjerg at bestige, og det bliver svært som mod en god modstander. Ja, god moral og kommer tilbage og får lagt et fint tryk til slut. Kan man bruge det trods alt til noget her frem mod, eller kommer kampen allerede på søndag? Ja, jeg ved ikke, om vi lige kan lige bruge det til noget. Vi kan jo, der er ting, vi kan, jeg ved godt, fodbold er sort-hvidt, og der er ting, vi helt sikkert kan bruge i den her kamp. Men der er også nogle ting, som er altoverskyggende i forhold til, at hvis man begår de fejl, som vi gør i de situationer, så er det oftest lidt underordnet, hvad man gør i resterende del af kampen, fordi så bliver det bare svært, og så skal man op og lave rigtig mange mål. Det positive, vi kan bruge især også, det er, at vi scorer 2 mål på dødbold, og vi er også skarpe eller farlige i weekend på dødbold, så det er i hvert fald plus op. Og så er der nogle ting, vi skal arbejde videre på, nogle ting, vi skal løse ret hurtigt, og det der er jo ikke andet at gøre end at arbejde på det. Det er jo det. Det er kedeligt svar lige nu, men der er nogle ting, som vi skal løse, for de ikke får de chancer, de får.